da jeg blev født, så blev jeg født med et dårligt hjerte. Det vidste vi ikke i starten, men det fandt vi ud af 2 uger efter. Så jeg kom ind på hospitalet, og der fandt vi så en ny fejl hver dag på en uge, der gik. Så 7 fejl på et hjerte den første uge. Jeg var indlagt, fra jeg var 0 til jeg var 3 år. Sammenlagt 1 år spredt ud på de 3 år. Jeg fik sådan 5 store operationer. Da man skulle lave den der dobbeltswitch, så var det meget risikofyldt. Der var større risiko for, at jeg ville dø, end at overleve i den her risiko. Så den der dobbeltswitch, så ligger man i koma. Kunstig koma. Og så efter 7 timer, så kommer en narkoselægen ind. Og han siger, at vi kan ikke få gang i hjertet. Men vi vil prøve igen. Og der folder min mor hænderne, og hun har ikke ord. Så hun visker. Jesus, Jesus, Jesus. Min far han ringer rundt til vores menighed/kirke og beder dem om, at de skal bede for mig. De smider, hvad de har i hænderne og begynder at bede for mig. Og derfor er det andet gang i mit hjerte igen. Og nu skulle man tro, at det hele blev okay. Men efter 2 uger igen, så falder jeg i søvn. Der sover jeg 3 døgn. Mine forældre er jo bange for, at jeg nu er døende. Så tager de mig ind på hospitalet til overvågning. Og det gør det op for os, at jeg har fået en blodprop i hjernen, som har gjort, at jeg er blevet spastisk slag i hele venstre side af kroppen. Og narkoselægen siger, at vi skal ikke regne med, at han kommer til at gå eller snakke igen. Sandsynligvis ikke. Efter det, så kommer der en hjertelæge og siger, det er ikke engang det værste. Det værste er, at han har fået en blodprop i hjertet. Og han kan dø, hvornår det skal være. Fordi den ene side af hans hjerte holder op med at pumpe. Så det nu fungerer det bare ved hjælp af pacemaker og ved medicin. Og de kan ikke gøre så meget mere. Det har min mor fortalt, at hun aldrig har grædt så meget, som hun har grædt der. Hun kommer til et punkt i sit liv, hvor hun er så magtesløs. Altså hun kan jo ikke gøre noget selv. Hun ved godt, at hun har ikke evnen eller magten til det. Og som kristen, så søger man så der, hvor man håber, man har en, der kan tage over. Og det var så Gud. Og det var derfor, hun søgte ham. Så mine forældre, de vil gerne have mig hjem, så jeg kan dø trygt hjemme. Så jeg kommer hjem, men jeg dør ikke. Jeg tror, at Gud holder hånden over. Efter 4 måneder på et halvt hjerte, tager jeg mit første usikre skridt. Efter 4 måneder igen, altså 8 måneder med et halvt hjerte, kommer jeg ind til min læge, og han siger, Noah, du har fortjent et nyt hjerte. Jeg er i hvert fald bare beskrevet op til donorliste. Hej. Kom ind. Der gik noget tid, hvor Noah var rigtig syg, hvor han faktisk behøvede et nyt hjerte, hvor jeg var lidt i tvivl, om jeg havde lov til at bede om, at Noah kunne få et nyt hjerte, for så vidste jeg jo, at der var en anden der skulle dø. Og jeg snakkede med en anden troende, som sagde til mig, at du har lov til at bede om alt. Gud, han hører alle slags bønner, og det er ikke op til dig, hvad der skal ske. Det er op til Gud. Og jeg vil sige det sådan, jeg bad også på alle niveauer. Lige fra at råbe midt om natten ude i haven. Vil du ikke nok høre mig? Vil du ikke nok give min søn et hjerte til? Lige så stille at sidde og klynke nærmest. Nu må du godt give ham det hjerte. Nu kan vi ikke mere. Efter 3 måneder kommer der et donorhjerte. Det bliver transporteret ind i mig.
Og det fungerer bare så godt. Der var ingen afstøvning. Det passer bare perfekt ind. Jeg var ikke typen, der havde vildt mange venner i skolen. Fordi jeg også havde hjælpere på. Så blev det ligesom mine mates. Det påvirker mig på den måde, at jeg var mere syg end alle andre børn. Så jeg var tit hjemme eller på hospitalet. Spændte gist eller undersøgelser. Også når jeg i sport, så var jeg altid den, der blev valgt sidst. Det fik mig til at blive sur. Og nok også lidt kortlunter og mere hård ved mig selv. Og så var jeg med min på studietur til La Sanza, hvor vi løb en 100 meter, hvor jeg løb på nogen, der ikke var fysisk handicappet. Og så løb jeg hurtigere end dem. Og så sagde min lærer, kan du lige gøre det igen? Og så var jeg sådan, ja, det kan jeg godt. Og så løb jeg tilbage. Og så løb jeg en 13:50 i flade sko håndholdt. Og sagde, at det var meget godt. Det skulle vi undersøge noget mere om, når vi kom hjem. Og så kom jeg på Team 2020, som er ungdomslandsholdet i atletik. Of the World Championships, but just look on the outside. Look at that thing on the outside. Oh, that's tight. Matt Pedersen of Denmark. He came home like a rocket over the last 30 metres. Så i dag er jeg spastisk slammer og hjertetransplantaret. Så jeg er kronisk syg. Man siger i dag, at man lever gennemsnitligt 15 år. Jeg er snart oppe på 20. Det vil også sige, at jeg bare risikerer at blive lidt syg, og når jeg får for eksempel bare 38 i feber, så skal jeg ind og tjekkes, fordi det kan være et symptom på en afstøvning af mit hjerte. Da jeg spurgte min læge omkring sprint, så frarådede han mig det, fordi at det er sådan en hård belastning for hjertet. Nogle gange så tænker jeg, at det værste, der kan ske, det er, at jeg dør. Og det ved jeg godt er lidt sygt at tænke på, men det er, fordi jeg også har en utrolig tro, som giver mig et håb om, at det ikke slutter efter døden. Og det gør også, at jeg tør kaste mig ud i nogle ting, som måske er farlige, eller sådan, som godt kan skræmme lidt, fordi jeg kaster det ligesom bare over på Gud, og så skal han nok bestemme, hvornår jeg skal hjem til ham, eller hvornår jeg ikke skal. Fred, det er godt nok et meget komplekst spørgsmål. Og jeg vil sige det sådan, at midt i al smerten og angsten, som har været der, har jeg også haft fred. Fred for Gud. Fordi jeg har vidst, at han var med, han var hos os, og han ville også føre tingene igennem til det bedste for os. Og uanset om nogen skulle blive, eller ikke blive, så skulle vi ses igen. Jeg har jo håbet om en evighed sammen. Og det giver en fred, som man ikke bare lige kan vifte af. Det er en stædig fred. Og den har vi fået af Guds nåde. Jeg finder rigtig meget ro i min tro, når jeg er ude og dyrke atletik. Rigtig mange atleter i dag, de finder ro i sig selv, så de søger ind i sig selv. Jeg søger ud af mig selv, jeg søger ud på Jesus. Der er tit, hvor jeg tænker, hvorfor kan jeg ikke være ligesom alle andre, eller sådan. Men hvor jeg også må tænke, at jeg har en anden brik i det her kæmpe puslespil. Og så må jeg stole på, at han ved, hvad der er bedst for mig. Han er fantastisk på den måde, at han giver et utroligt håb. Man kan sige, at der er meget uvished i at stole på Gud. Det er forskelligt. Meget forskelligt, hvordan han svarer. Det kan både være nej, det kan være ja, og det kan være vent. Jeg har da bedt om, at jeg gerne må blive helt rask. Det er et nej indtil videre. Men jeg vil også gerne vente om at sige, at der er meget spænding.
har læst Jeremias 29:11. Jeg ved, hvilke planer jeg har lagt for jer. Planer om lykke, ikke om ulykke. Om en fremtid og et håb. Selvom jeg møder meget modstand her i verden, det slutter ikke her. So one event left, men's 100 metres T37 final. Noah Bak Pedersen of Denmark, who was fifth in 2018,